Har du længe gået og drømt om en hoodie eller t-shirt med trendnik logo på, eller måske et trendnik mundbind i den her underlige tid, så synes jeg, at du skal gribe chancen lige nu. For jeg holder nemlig halv pris i hele maj måned inde på merchcity.dk, men er altså kun så længe lager haves. Så skynd dig ind og tjek det ud nu, der er et link lige nede i beskrivelsesboksen. Hej alle sammen, velkommen tilbage til endnu et Star Stable afsnit her på min kanal. I dag der har vi simpelthen valgt at droppe webcam. Bare roligt, det kommer tilbage. Det er simpelthen af den ene grund, at jeg har været i skole hele dagen i dag. Det, det er som sådan et grund i sig selv. Jeg har været i skole mange gange og så gået hjem og haft webcam på, så det er ikke sådan det er helt store. Men efter skole var det meningen, at jeg ville køre ned og handle, øh, fordi det regnede helt vildt. Men af en eller anden årsag, så vanen i mig kørte simpelthen bare direkte hjem. Og så for at spare lidt på noget CO2 og noget benzin og sådan noget, så måtte jeg jo gå i regnen ned og handle, i stedet for at tage bilen ud en gang til. Så jeg ligner en druknet mus lige nu, og derfor har vi altså ikke webcam på. Men jeg kunne simpelthen ikke vente med at øh, altså komme ind i Star Stable og kigge på den her uges opdatering. Fordi det er noget, jeg har ventet på i vildt lang tid. Fordi der er kommet nogle nye heste. De heste, der er kommet, det er selvfølgelig den fantastiske araberhest, som er blevet opdateret. Og det er sådan, at for... Hmm, det må snart være et halvt år til et helt år siden, hvor jeg faktisk gerne vil have en Araber. Og så sagde Beduna, men vent lidt, for det kan jo være, at de bliver opdateret snart. Fordi på det tidspunkt, der var det begyndt at blive ret nyt med, at de opdaterede alle hestene. Og siden da har jeg bare ventet, og nu er de her endelig, så jeg har altså ventet rigtig længe på dem her. Og jeg synes ud fra billeder og ud fra traileren, at det bare, de, de bare er, de, er bare så flotte, og dem skal vi selvfølgelig hen og kigge på. Og den første af alle dem, der er kommet, den står lige her i Fort Pinta. Og prøv lige at se, hvor fin den er. Ej, nej, hvor jeg synes, at de er så søde, de her araber. Ej, nej, nej, nej. Og jeg har så mange sorte heste, så jeg er lidt i tvivl, om jeg skal have den her, eller om vi skal have en af de andre farver. Men dem må vi jo tage hen og kigge på. Og det er jo sådan lidt dumt, at jeg faktisk tog til Fort Pinta først, men det er fordi, jeg vidste ikke rigtig, hvor de andre nye heste var. Og det læste jeg så simpelthen lige i nyhederne, at det er lige hernede. Og der, hvor vi startede videoen, det var jo inde i skoven derinde, så det var, det var lidt dumt, at vi tog til Fort Pinta først. Fordi så måtte vi jo bare tage hele vejen tilbage hernede, hvor de nye står. Og det gør jo heldigvis ikke så forfærdeligt meget, men det kunne bare have været lidt smart, hvis vi nu bare havde gjort det sådan fra starten af. Wow, jeg tænkte, der var ingen mennesker, der stod og kiggede på den sorte, men prøv lige at se, hvor mange der er hernede for at kigge på de nye rapperheste. Ej, de er simpelthen bare no, oh, ej, hvor er den fin. Jeg var faktisk ikke så vild med den her på billederne, men jeg synes faktisk, den er rigtig flot med, at den sådan er helt hvid, og så bliver den helt sort, og så bliver den ligesom den brune farve. Det kan jeg rigtig godt lide. Så har vi den her over, som jeg også synes er virkelig nuttet. Den her høj sokker på. Ej, den er bare virkelig, virkelig sød, men den ligner også en lille smule, i hvert fald i farven og med en manfarven og sådan noget. Foxborn, som vi rider på lige nu. Og så har vi denne her, som er så fin, men den ligner lidt silver, som er den, vi købte sidst. Ej, men det er virkelig svært, fordi de er så fine, og det her det kunne altså godt blive en af mine nye yndlingsraser, fordi jeg kan rigtig godt lide de sådan lidt mindre, lidt spinkle heste. Jeg synes, det er så fint. Ej, men det er bare rigtig svært at vælge, når, når man gerne vil have alle sammen, men nogle af farverne har man bare nogle andre, og så skal man lidt gå på kompromis med, vil man have nogle af de farver, man allerede har? Eller vil man have en farve, man måske ikke synes er lige så pæn? Så det må man sådan lige. Den her, den er også vildt, vildt sød. Så fin med. Er det to sokker? Ja, to sokker og så er lige en ankelstrømpe herom. Jeg, jeg ved ikke, om det har et navn, når den er så lille. Men jeg kalder det en ankelstrømpe nu. Og så har vi den her, og der er faktisk noget lidt specielt ved den her, fordi det er sådan, at som Star Stable ambassadør, som jeg jo er, så får vi nogle ting at se, inden de faktisk kommer ud. Så vi får også nogle heste at se, sådan en, det her, det er vores idé til, hvordan de skal se ud. Og der fik vi den her, blandt andet, vi fik alle sammen, men denne her fik vi på et billede et, og så nogle måneder senere fik vi et billede to, hvor alt det hvide her på hovedet, det var ligesom væk. Og vi alle sammen var sådan, ej, vi, altså det er ikke for at være ondt, men vi kunne bare bedre lide, den havde det hvide på hovedet. Og så fik den det alligevel, fordi at alle ambassadør, ambassadørerne var bare sådan, det vil vi hellere have, hvorfor har I ændret det? Og så ændrede de det tilbage, og det er simpelthen bare, det synes jeg er vildt, at man ligesom kan få indflydelse på den måde. Og jeg synes, den er rigtig, rigtig fin. Og så har vi den helt hvide herover, som også bare er så flot. Og jeg, ej, jeg synes faktisk, det er virkelig svært, fordi jeg, med ja, øh, jeg kan rigtig godt lide den hvide, men jeg har mange hvide heste. Jeg kan rigtig godt lide den her, men den ligner rigtig meget Foxborn, jeg kan godt lide den her, men den ligner bare rigtig meget silver. Og så den her var jeg sådan, den var jeg ikke så vild med, men jeg synes faktisk, nu hvor den er kommet ind i spillet, synes jeg, den er virkelig flot. Og jeg bliver altså lige nødt til sådan at se den lidt mere fra siden, for det var jo sådan set kroppen, jeg ikke var så vild med. Hmm, jeg tror måske faktisk godt jeg kunne finde på at købe den her, fordi jeg synes ikke den var vildt flot på billederne, men jeg synes faktisk at den er super flot her. Og jeg tror ikke jeg har en hest der minder om den, så jeg tror at, at den her køber vi, og jeg skal lige sige at fordi jeg er Star ambassadør, så får jeg nogle Starcoins til at købe de her heste. Jeg skrev i dag klokken lidt over 10 at jeg gerne vil have det. Øhm, fordi det er sådan noget med, at man skal sige ja eller nej til det. Og jeg sagde så ja, men de er ikke kommet endnu. Så lige nu køber jeg dem for min egen, egne star... Hvorfor jeg kan ikke snakke i dag? Lige nu køber jeg dem for min egne Starcoins. Ej, det går helt galt, venner. Hjælp. Men jeg skal lige huske at sige, at fordi jeg er Starstable ambassadør, så får jeg tilbudt nogle Starcoins. Og de Starcoins takkede jeg ja til her omkring kl. 10 i morges. Altså, sagde, dem vil jeg gerne have, fordi jeg vil gerne have nogle af de nye heste. Men de er ikke kommet ind endnu, så lige nu der køber jeg hestene for mine egne Starcoins. Star men jeg, øh, jeg, jeg, får dem tilbage igen. Jeg får altså Starcoins til at købe de her heste med. Og jeg tror simpelthen, at vi bliver nødt til at have denne her. Og der er så altså kommet alle de nye navne. Øh, det var der også i sidste uge, men øh, for to uger siden, der var det en bok, og der kunne man ikke vælge dem, og det lavede jeg en video om, og nu blev folk lidt forvirret over, at de så kom i sidste uge, men det blev ikke rigtig snakket om. De kom i sidste uge, og man kan altså godt vælge alle de nye navne nu. Og jeg har tænkt lidt på, hvad min nye heste skulle hedde, fordi der er jo rigtig, rigtig mange øh, hestenavne af de nye. Jeg er sindssygt godt kan lide. Men jeg tror simpelthen, det er meget svært at vælge, men jeg tror den første her, den skal altså hedde Uno eller Bubble Tea. Og vi har Bubble lige her. Men nu skal jeg lige tænke, hvordan den ser ud. Jeg tror måske faktisk helst, jeg vil have, at den skal hedde Uno. Fordi jeg har ikke en hest, der minder om den. Og det vil sige, at det er den eneste hest, jeg sådan set har, øhm, der ser sådan her ud. Og Uno betyder jo en. Så ja, den her hest, den skal altså hedde Uno. Tillykke med din nye hest. Din nye fine hest vil bliver afleveret i din hjemstald. Du kan finde den i sin bås i din stald. Alt muligt held og lykke med din nye hest. Tusind tak, Star Stable. Og nu er det jo sådan. De nye hest er nu i din stald. Ja. Yeah. Nu er det jo sådan, at vi skal gøre op med os selv, om vi faktisk vil have flere. Jeg kan rigtig, rigtig godt lide den sorte, men jeg har så mange sorte heste. Det har jeg ikke. Det kan også være, at jeg siger det hver gang, og derfor har jeg faktisk ikke så mange, fordi jeg så køber de andre farver. Jeg er helt vild med den her farve, men fordi vi har Foxborn, så tænker jeg, at den gemmer vi i hvert fald. Og den her er jeg også helt vildt glad for i farven. Jeg synes, den er så sød. Jeg synes faktisk, det er en af de flotteste, men fordi vi købte silver sidste gang, vi købte heste, så tænker jeg, at den farve må også vente. Og, og jeg er bare så vild med dem. Jeg tror, vi tager tilbage til stallen og kigger på den, vi lige har købt. Og så må vi lige tage det derfra, om vi har brug for flere. Nå, Uno, jeg kan se, at du har fået selskab af Maja, som simpelthen står og sover i din boks. Jeg tror, det er, fordi hun tænkte, at den her boks den er ledig, men det, det, er den jo ikke så længe, fordi at nu har vi søde Uno herinde, og ej, hvor er den altså bare sød. Lad os lige stige op på den en gang. Åh, hvor fint, og så hoppede <laughs> Chili ned altså lige tilbage i, øh, i tasken herhen. Ej, hvor er den fin det er sjovt. Det er faktisk rigtig, rigtig tit, at den hest, jeg mindst kan lide på billeder, er den, jeg bliver allermest overrasket over inde i spillet, og derfor bliver den, jeg gerne vil have. Og noget af det, jeg seriøst elsker ved araberne, det er for det første deres flotte hale. Prøv at se, den går sådan op. Jeg synes, det er så fint, og det er jo anderledes end alle de andre. Men det er altså også, at jeg synes, at deres ansigt går sådan, den går selvfølgelig ud i toppen, men så går den mere ind og mere ud end normalt. Og, og det synes jeg bare er så nuttet. Og jeg er faktisk virkelig, virkelig glad for købet af lille Uno her. Ej, hvor er den bare fin. Nu skal vi altså have fundet et sæt. Og jeg så lige, et Hawkeye her stod og kiggede lidt til mig. Og det kunne da godt være, at det bare er bare det sæt, vi lige napser. Fordi det tror jeg måske faktisk rigtig godt kunne passe til den her hest. Jeg synes i hvert fald lige, at vi prøver det. Ej, ja... Det her sæt kan jeg vildt godt lide til Uno. Håk oh beklager. Det låner vi altså lige en periode. Jeg skal nok købe noget nyt til dig på et tidspunkt. Men, men for nu låner vi det lige, og så skal vi lige have fundet det sæt, jeg plejer at have på. Og jeg kan ikke huske, om det er det her, men lad os lige prøve at se en gang. Om ikke andet, så kan det nok godt gå an. Det kan også være, at det er den her op, jeg plejer at bruge. Hmm, det passer faktisk rigtig godt til selve Unos farve, så lad os lige prøve at se det en gang. Hmm, ej, se nu er det et svært valg. Egentlig så ville jeg helst gå med det her outfit, men det gik lige op for mig, at de to sorte her, det, det er totalt anderledes sorte. Så nu, øh, nu tager vi det her på i stedet. Det passer nemlig også sindssygt godt til, og så det sorte passer altså bare lidt bedre sammen. Som I kan se, så har jeg en masse af de her genstande, der kan genbruges. Og jeg tænker i hvert fald, at vi skal hen og bruge dem til at få noget XP til lille Uno. Men vi skal også lige have chili ned med, og det vil sige, at vi skal altså lige have en, øh, en taske på. Og skal den være sort, eller skal den være hvid? Lad os se. Jeg tror, vi tager den hvide, og så skal jeg lige finde ud af, hvor vi egentlig har stillet øh, Foxborn her. Og det er lige her, fordi så kan vi lige hapse chili ned, ned i vores taske, og så ud her, og så ind og sætte den i den her taske, og så har vi lige lidt chili ned med igen. Men øh, vi skal altså lige hen og genanvende en... Øh, en lille smule af alt det her, og så skal vi hen og prøve det nye løb, som kom i sidste episode. Øh, fordi at dengang, der hakkede det helt vildt, og jeg har ikke prøvet det siden, og nu er der ikke vildt mange mennesker, der er ved at prøve det. Så jeg tror, at det hjælper lidt, øh, at vi lige prøver det igen. Og det nye løb, det er jo super tæt på der, hvor alle hestene står. Det kommer jeg lige i tanke om igen, så det kan da godt være, at vi hakker en lille smule. Men det virkede bare ikke sådan, da vi redde forbi før. Så ej, se der står den sorte af dem. Ej, de er så flotte, de her heste. Det kan jeg virkelig godt lide. Nå, lad os lige prøve det her. Jeg, jeg glemte faktisk lidt at tage hen og bruge det der genanvendelige noget, men det er også, det er også lige meget. Nu tager vi altså lige de her løb og, øh, og prøver det, uden det hakker helt vildt, for det går meget bedre den her gang. Men jeg er så lidt i tvivl om, hvilken anden rapper jeg skal have, fordi jeg vil gerne have en til. Jeg kan helt vildt godt lide den her race. jeg synes den er så fint. Og uanset om jeg havde fået Starcoins eller ej, så vil jeg købe dem. Jeg synes, de er så flotte, og jeg har ventet på dem ekstremt længe. Så jeg ved ikke, hvilken jeg skal have, så jeg synes, at I skal skrive en kommentar om, hvilken hest af de nye araberheste, jeg skal have. Altså, hvilken farve. Skriv det ned i en kommentar, og så kan det være, at det er den, jeg køber. Jeg lover ikke, at jeg køber den med flest stemmer, men det, det gør jeg nok, for jeg kan ikke beslutte mig. Jeg synes, at alle sammen er så fine. Og nu var det her, jeg var sådan lidt, hvor skal vi hen sidst? Hmm, det kan jeg ikke huske, det hakkede simpelthen så meget. Men jeg tror faktisk, det var der. Uh, ej, se, nu gjorde jeg det alligevel. Det må have været her, at jeg også ødelagde det sidst. Vi skal igennem lige her. Upp. Og øh, jeg kan faktisk rigtig godt lide det her løb. Au, det siger jeg, og så slår jeg mig. Men det er fordi, jeg er ikke så glad for de løb, der er i skovene. Fordi jeg synes, de er rigtig svære. Men den her, den er meget mild. Og det er også det, selve løbet hedder. Så ja, man, man får lidt sådan en, en mild dejlig, let oplevelse af skoven. Og jeg må sige, det er meget rarere at spille det, hvor det ikke hakker så meget, end vi gjorde sidst, hvor det hakkede helt sindssygt. Og det hakker selvfølgelig stadig en lille smule, fordi der er stadig rigtig mange mennesker, de er bare lidt længere væk. Men ja, øhm, ja... Sådan der. Jeg får lige taget det her XP, og så tager jeg lige det andet løb, og så tager jeg også det svære løb, som er sådan hernede et sted, hvis vi lige kan sige nej. Der er også et løb hernede. Det tager jeg også lige. Og så går jeg hen til Big Bunny og ligesom får noget XP ud af de genanvendelige ting. Og så ses vi derefter. Og så kom vi simpelthen lige i niveau 3. Det var lige præcis nok til at komme i niveau 3. Og nu skal vi altså se på, hvordan den går og hvordan den løber. Men før vi gør det, så skal vi altså lige kigge på den specielle move. Jeg har ikke læst, hvad den gør. Jeg har ikke set, hvad den gør. Alt jeg ved, det er, at når den står stille, så skal vi trykke på mellemrum, og så gør den noget specielt. Og er helt klar til at se det, fordi det er jeg. Lad os prøve at se. Oh, what? What? Wow. Oh my god! Nej! Nej, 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 hvor er det sødt. Kan vi, kan vi lige, gøre det igen? Nej. Nej, hvor er det fint. Det kan jeg helt vildt godt lide. Åh, nej, den er virkelig sød. Men lad os se sådan her. Der drejer den den er så fin. Lad os så lige få gang i, at den skal gå. Det er meget flot. Kan vi få lidt mere fart på? Det er måske lidt dumt at gøre det her i byen. Ej, det her det, det er virkelig flot trav, det her. Det synes jeg. Virkelig, virkelig flot. Vi skal sådan lige sørge for, at vi kan komme lidt ud af byen. Ej, det, er sådan en flot hest. Jeg synes, den er så fantastisk. Lad os være lidt hurtigere. Det er lidt langsomt galop her. Nej, hvor er den fin. Lad os få noget hurtigere. Ja, ej, så flot Og så endnu hurtigt, det hurtigste galop Hurra, Og I så er så klar, fordi så hopper vi Åh, hvor fint Igen, hop Hvor er den bare fin Hop igen, og I er klar, så går vi herud Og så bremser vi ud på marken Ej, det er måske rigtig dumt at gøre det herude i marken Lad os, lad os lige gå herop, og så brems Åh, oh, nej Nej, så I det venner, vi skal lige finde et ordentligt sted at gøre det Lad os gøre det Lige på den her strækning her Og så siger vi brems Prøv den laver sådan en lille bitte hop. Nej, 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 jeg elsker det. Jeg elsker det. Brems. Hop. Oh, den her hest, bliver bare bedre og bedre. Jeg elsker den. Så skal vi lige prøve at se, hvordan den styler. Og der siger vi stejl. Uh, Ej, jeg kan godt lide, at den ikke sparker med forbenene. Fordi det der er der så mange heste, der gør. Så man lige vant til sådan en lille spark. Og det gør den ikke. Seriøst, venner. Jeg tror, det her det er min nye yndlingshesterase i Star Stable. Jeg synes, alt er perfekt ved den. Den måde, den går på, den måde, den ser ud på. Halen er fantastisk, den måde, den bremser, den måde, den stejler. Ah, men jeg synes simpelthen, at den er så fin. Og det sidste, vi mangler, det er simpelthen at kigge på de forskellige frisyrer. Og den stylist, der er tættest på, det er selvfølgelig den, der er lige hen ved Steves løb. Men fordi vi har Marley lige hernede, så rider jeg lige ned og tager hans to løb. Og så tager jeg også lige Steves løb. Og så kigger vi på frisyrer. Så den der. Og så skal vi simpelthen bare lige have kigget på nogle frisyrer her. Lad os lige fjerne den her, den gider vi ikke kigge på. Lad os starte fra den ende af. Der er den korte her. Der er de små rosenknopper. Der er den, den lidt ældre og den endnu ældre. Jeg ved ikke, om den er endnu ældre, men de er to gamle her. Og så er der dem her. Og det er noget med, at uanset hvilken en man vælger, jamen så beholder den den her specielle hale med, at den ligesom går lidt op. Og jeg er lidt i tvivl, om jeg skal... Nej, nej, ved I hvad? Jeg kan rigtig godt lide den her, men jeg kan bedst lide den hest, den ligesom får fra starten af. Jeg synes, jeg synes den her hest er perfekt fra fødslen, hvis man kan sige det sådan. Men i hvert fald, det bliver det for dagens video. Husk nu at skrive en kommentar om, hvilken en I synes, jeg skal have næste gang. Se, der står også en. Hej, flotte hest. Hej. Men ja, husk at skrive, hvilken en I synes, jeg skal have. Og så er det måske den, jeg ender med at købe. Men det bliver det. Husk at smide videoen et like, hvis du kunne lide, hvad du så. Og hvis du godt kunne tænke dig at se min fremtidige video, men ikke allerede er abonneret på kanalen, så kan du selvfølgelig gøre det lige ned under ved at klikke på den store røde abonner-knap. Og så håber jeg egentlig bare, at vi ses i min næste episode. Er det rigtig godt indtil da. Hej hej! Okay, det ødelagde jeg fuldkommen. Ha, hej hej! Oh, Og sådan.